I skolen har jeg da haft en situation, hvor jeg sad forrest i klassen, og så blev der råbt fra de andre bag mig, at de kunne ikke se noget, fordi jeg var så stor. Jeg fyldte hele tavlen. Så jeg sætter mig faktisk aldrig forrest, når jeg er til noget med. Michelle Eide Nielsen er 32 og har indtil nu tabt sig 10 kilo ved hjælp af kostomlægning og den nye pille Ali. Hun besluttede sig for at tabe sig, fordi at hun ikke ville, at hendes datter Jasmin på 2 skulle opleve en tyk mor. Det der billede, blandt andet, hvis jeg kom med hende, når hun blev 5 år og gik i børnehave, så ville det jo helt sikkert være noget, der kunne resultere i mobning af, din mor, hun kan næsten ikke engang passe sin badedragt. Altså, jeg bruger Ali til at holde mig i gang. I starten der var det simpelthen for at få motivationen til at komme i gang. Steffen Tirstrup er institutleder for Institut for Rationel Farmakoterapi. Han var en af mændene bag godkendelsen af Ali hos Lægemiddelstyrelsen, så han kender kroppens mekanismer ud af. Hvis vi så lige tegner mave-tarmkanalen, og det er hernede optagelsen af fedtet finder sted, der kommer nogle enzymer ud fra bugspytkirtlen, der ligesom opløser fedtet og gør den flydende, ligesom man melder sulfur på en pande faktisk. Og så fortsætter fedtet ned gennem tyndtarmen, hvor man normalt vil optage det, hvis man har spist Ali, så bliver fedtet ind i tarmen og bliver ved med at være flydende ligesom olie. Og det er det, der giver nogle af de allervigtigste og hyppigste bivirkninger. Michelle har da også oplevet bivirkningerne på egen krop. Og jeg troede faktisk, at de her smoothies, man kan få på 7-Eleven, ikke var helt vildt fyldt med fedt. Det skulle jeg så finde ud af, det var de. Det resulterede nemlig i, at da jeg var nået halvvejs hjem og havde drukket den her, så måtte jeg løbe resten af vejen for at kunne nå hjem på toilettet. Det er sådan rigtig som om, at der er knive, der bliver stukket ind og trækker det sammen. Det er sådan rigtig sådan, og du har bare lyst til at krølle dig sammen til en kugle, fordi det gør ondt. Og man kan bare mærke, at det løber afsted inde i tarmene. Så husk på dette, før du starter på Ali. Man skal have et body mass index på mere end 28. Og BMI, det regner man ud ved at tage sin vægt. Så tager man sin højde, og så ganger man den med sin højde en gang til. Så skal man hjem og lægge sin kost om, og så skal man til at motionere. Det er vigtigt at tale med din læge. Og hvis man ikke har opnået det her og lært at leve på en anden måde, så bliver man ikke ved med at holde den slanke linje.